Jeg ligger ved at falde i søvn. Lad os slutte ugen af med en Monko TV-måde. Det er med osterejer, chips og slik. Så nu har jeg købt 900 kroner på min kassekredit. Skal vi godt købe noget mere? Men du så ikke kun det på min anden kassekredit, der er næsten tom. Og så brugt 900 kroner på den der ud af 2500. Så det er så også en god ting, jeg har købt en stor powerbank, 2400 mAh, købt to USB-kabler, jeg skal bruge til den powerbank. Lad os få nogle bukser på, kom ud af døren. Gå til Netto. Lige se, om de har flere af de der gode ostepops. Også i går i Lidl og købte tre af de der lime cola, jeg godt kan lide. Så jeg ved ikke, hvor mange penge der er på min kasker. Det kan være 0 kroner eller 100 og så. Men der er også en lille smule penge tilbage på min lønkonto. Ikke en lønkonto, men en anden konto bor. Min ekstra lønkonto, jeg kalder min bankkonto til husholdning. Min lønkonto, det er der, hvor min førtidspension kommer ind. Så det er også godt og lummert og varmt. Men jeg er glad for, at jeg købte den der power. Jeg hele tiden, jeg kører sådan nogle billige ting. Nu har jeg lige fået en ordentlig powerbank. Det er første gang i mit liv, jeg har sådan en. Jeg har kigget på dem 50 gange. Så jeg skal også have en powerbank til stikkontakt. 220 volt, men det koster så 4-5.000 eller så. Jeg skal også have sådan en der. Når jeg er ude at rejse og til elløbehjul og sådan. Så elløbehjul, så vil jeg have sådan en powerbank med i min rygsæk. Og solcellepanel, så købe sådan nogle ting, men det er ikke den der lille powerbank, det til mobiltelefoner og kameraer og sådan. Muligvis også bærbar computer, jeg ved ikke hvordan man oplader en bærbar computer på en powerbank. Jeg tror ikke, der står nok til. Jeg tror ikke, du kan oplade sådan en. Med sådan en lille powerbank. Det skal være en specielt større en. Det skal være en større powerbank, der har ekstra kraftig opladning. Dem kan man også få, de koster så bare mere. Men jeg synes, de koster så 1500 eller 2000, også er sådan en, men ikke nu jo. Nej, det koster faktisk lidt under 700, den der powerbank, og så to ledninger, 200 kroner, og så er det jo så også plus faktor. Det er så 900. Så skal jeg lave med distapøls senere og brun sovs. Så lad os komme ud af døren. Nej, den der powerbank, den store, den skal bruge, så hvis man er på teltur eller er ude at vandre, måske så kommer ikke noget strøm på. Det er også sådan et solcellepanel jo. Der er et solcellepanel på, men det er sådan en, der tager 14 dage og tager mange dage at lade lidt op. Det er sådan en lille en. Lad os have mit pung og nøgler og
på et eller andet, der skal komme afsted.